I dag, der skal vi ud og spille paintball. Vi er 14, tror jeg. 5 drenge og 9 piger. Det er sjovt. Jeg håber, at vi kommer til at spille drenge mod pigerne, vil jeg sige. Put it again! Fuck, hvor er det sjovt. Hvad er det? Jeg tror, det bliver rent. Og så har jeg et blåt mærke her, og på røven, og jeg ved ikke, hvor mine hænder. Det er en lille smule udlagt. Men det er fandme sjovt. Hvad er det hele værd? Vi er ude på tur, og så fik drengen den virkelig dårlige idé, vi lige skulle løbe. Der var hurtig pause, ikke? Og så videre. Det var dumt. Det er mega dumt, det der. Jeg tror ikke, morgen han producerer mælkesyre til benene. Ja, ikke normalt. Vi har en nogenlunde udsigt indtil videre. 7654321. Så er vi igen på bustur på vej til Karikøre, og vi skal lige stoppe et kvarters tid. Så vi får en pause. Og så var det meget fint sted, og så tænkte jeg, tager lige drømme op. Vale Safari, så vi skal ud til Valer, men i vi er i New Zealand, så... Another day, another regnvejr. You just gotta leave it alone. Det er jo dumt, den er som baggrund. Men det er sjovt, men det er sjovt. If it looks stupid, but it works, it's not stupid. Before you'll be more than welcome to head outside and get a bit of fresh air. I've got a quick show of hands. Who's here seen a whale before? A few people. Okay. Vi kan ikke finde valer. Vi kan ikke finde valer. Jeg har ikke sat nogen væk. De er væk. De er væk. Men vi kan se bølger. En krat er med store. Wee. Billede af, hvor høje bølgerne reelt er, men hun sagde, at de var en meter, halvanden.
meget stor fart. For det kan være værd. Ja. Hvor mange så i sidste gang, I var afsted? To. To? Har du oplevet, at man ikke har set noget? Vi så kun halen, og så vi, at den sprøjtede op. Ja. Det sker, at man ikke ser noget. Det er rimelig stor chance. Status so far. 4-5-6 stykker mig, altså. Det er fint ud af 25. Hvad lavede Mark? Ja, det var bare fedt. Hvad så, Mark? Hvordan går det? Det går lidt værre nu. Desværre. Ærgerligt. Ja. Den anden er blevet hero, ikke? Skal jeg nogen søsterfælder? Det er søsterfælder, ikke? Vil du have nogen, Mark? Jeg har nogen, men nu ser vi lige. Ladies and gentlemen, if you could please start to make your way back inside and into the main cabin once again. Yeah. Der er heller ikke nogen regler her. Det er altså en valgfri som vej, det er. Så har vi cirka en halv time sejlads tilbage. Og det er imod bølgerne, så der kommer gang i den nu. Det er nu, vi er sammen skal. Ja, det er dårligt. At the deepest part of the canyon, 1,600 meters, you have to step five of those Aucklands. Den her tur, den er sjov, fordi vi ikke har dårligt. Der er nogen herinde i bussen her, der er lidt smule rolige. Det er loftet til, ikke? Jeg tror, vi er tilbage derude. Nej, Camilla. Og fire. Ja, det er tilbage. Ja, det er også godt. Han slapper af med lukkede øjne. Vi troede, han kom. Fem måneder indtil videre. Om de er døde. Der er ikke meget energi i dem.